Hej og velkommen til episode 6 af Dayscraft. Øh, I dag vil mig og Allan tage på eventyr. Eller, jeg vil tage på eventyr, og Allan han vil hygge sig i sit lille, det ved jeg ikke, akvarie, badebassin. Hvad vi lige vil kalde det. Øh, den her står her stadig. Vi er tættere på at kunne lave en, ja, i hvert fald en shulkerbox med, ja, med, hvad hedder det, med papir. Nej, med raketter, det er det, jeg prøver at sige. Fantastisk. Øh, og ja, den var ikke lige så effektiv farmen, som jeg sådan set forventede, så jeg har sådan set smidt yderligere 5 på, så nu er den 10 lang i stedet for 5 lang. Jeg overvejer lidt at gøre den dobbelt så lang, sådan så den bliver 20 lang i stedet for, fordi at niveauet af sugarcane, den producerer, er ikke særlig højt. Men det er sådan set det, der er sket med sugarcane farmen imens, ja, siden sidste episode. Så vi er ved at være der. Allan vil også åbenbart sige noget. Ja, ikke så meget. Jeg tror ikke, der er sket så meget andet spændende siden sidste episode. Jo, nu der kommer jeg i tanke om det. Bop, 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 bop. Jeg har bygget lidt videre på gangen. Bop, bop, bop. Og jeg ved ikke hvorfor, men de herinde, de har en tendens til at kunne bytte rundt og gå opad, og jeg ved ikke hvordan de gør, og hvorfor de gør det. Fordi det her, det skulle meget gerne sørge for, at de ikke kunne gøre det, men af en eller anden årsag, så indimellem, så ser jeg dem flytte så et tak opad. Sidste gang, der havde både den her og den her flyttet så et tak op. Det var, det ved jeg ikke, lidt af en oplevelse, tror jeg. Eller synes jeg. Men ja, jeg har bygget lidt længere nedad. Så det... Jeg kan mærke, der er nogen, der har hygget sig. Og har hørt, at jeg skulle bygge med drager. Eller drille mig med dragefejden. Og jeg har en idé om, hvem det kunne være, fordi det er ikke den første af dem, jeg finder. Og hvis jeg ikke tager meget fejl, så har han smidt en besked. Dragen er flyttet ind, og den er meget sulten, med venlig hilsen af 16. Det er ikke den første, jeg har fundet. Jeg tror, jeg fandt en længere herop på et eller andet tidspunkt. Et eller andet sted. Med en shulker. Bygget på samme vis, og jeg var tænkt, hvad har jeg taget en med hjem fra The End, når jeg skulle have shulkerbokset. Og der måtte jeg jo bare være ærlig, jeg var sådan lidt, det tror jeg nu ikke lige, jeg har, for jeg ved ikke, hvad jeg skulle bruge sådan en til. Det er mindre, hvis jeg skulle have lavet en farm. Men altså, jeg ved ikke, om jeg skal sige tak, eller hvad jeg skal sige. Men apropos 16, han kommer faktisk også til at være med i dagens episode. Jeg lader lige de her stå åbne, så jeg husker at fylde det ud. Sådan, så der ikke er alle mulige huller i væggene, eller... Nej, jeg tror faktisk, jeg har tænkt mig at bruge det her til eller andet. Så vi gør sådan her i første omgang. Så kan vi altid udnytte det senere. Det jeg har bygget, det er sådan set faktisk kun den ene væg. Det er måske også... Det giver et bedre indblik i, hvordan jeg bygger. Jeg er gået over til at tage et fragment af gangen. Altså, sådan et her stykke her, tager jeg af gang. Og tager sådan et stykke, tager et stykke, hele vejen nedad, og så det samme gør jeg så med den anden side. Og så bagefter, så tager jeg lige gulvet ved siden af, gangstien. Gangstien er det der, jeg bygger først sammen med pælene. Så tager jeg den anden væg, og så tager jeg loftet til sidst, og så bygger jeg de her stolper sådan pænt til allersidst, udskifter lyset, og så til aller sidst,
Ja, der kommer flere allersidst hver gang. Så bliver det golems ind til sidst. Som noget af det sidste. Og så lidt løbende kommer der små andre detaljer på, som gør det endnu pænere. Men først bliver det sådan, du ved, den ene væg, så den anden væg, så loft og gulv, stolper, og så her Clio. Du vil også være med? Ja. Du kan ikke æde min skærm. Nej. Nå, hvad kom jeg fra? Jo, og så har jeg bygget lidt længere nedad. Beklager, hvis jeg står lidt stille. Jeg har en kat, der faktisk decideret vandrer foran min skærm, så jeg kan ikke se, hvad der bliver lavet lige nu. Så, kan du... Altså, er du glad for at være med i... Ja, nu dufter hun bare til mig, som om det er mig, der er den mærkelige. Nå. Skal jeg ikke flytte den her snor fra dig? Eller? Jeg beklager meget. Jeg har en ivrig kat, der gerne vil være med. Ja. Nej, jeg har gravet længere ned, og så har jeg fået lavet min sidegang. Ikke helt færdig endnu. Inde på den anden side er der noget lava, og jeg tænker lidt her i bunden, der kommer dragehovedet til at være, og så kommer selve noget af dragekroppen til at være hen over lavaen. Jeg har ikke fundet ud af, hvordan jeg helt vil bygge det endnu. Det bliver nok en løbende proces. Lidt ligesom alt andet. Men jeg tænker lidt, at jeg mødes med 16. Jeg ved ikke, om det bliver i community, eller hvor det bliver henne. Men inden hvor det bliver henne, så ses vi der. Jamen, så er vi kommet til community, og jeg har fundet 16. Og lidt regnvejr. Så jeg tænker, du viser vej, hvad vi skal se. I det gode vejr. Jamen, jeg tænker nok, og nu når der er så meget snak om vand, nu skal vi så bare til søs. Så det vil vi strave lidt tid. Det lyder som en god idé. Flyver eller gå? Ja, det er op til dig. Ja. Bare vi ikke bliver hakket ned, tænker jeg. Nej, det rammer højt top af min sejl. Nå, jeg tænkte er lyn midt på vejen. Nej, det rammer toppen, hvis det rammer noget. Nå. Ja, jeg kan godt se det. Lynaflederne sidder oppe i flagen. Og så kan man jo ikke engang se det. Jeg zoomer ind lige nu, hvis... Hvis du går helt lige over, så kan du godt se den. Vi er lige deroppe. Ja. Er det 2, du har sat? Ja, oven og under hinanden, og så har jeg sat dem i hver de store sejl. Ja, nice. Så du har taget højde for... Nej, det er godt sjovt. Så nu er jeg fordi, jeg kom til at tænke på, at det ville se sjovt ud for alle, der går forbi, at det så der lyn ned i mit ski. Ja, det er en lidt mandlig farve, men det er faktisk Toaster bestemt. Jeg bor sammen med ham herovre. Nå. Tænker de, at jeg tager sådan en POV af det? Ja. Ups. Jamen, jeg tænker, du viser vej. Gik du op, eller gik du ned? Du gik i seng. Jeg gik hen. Jeg gik direkte i seng. Jeg tænkte på, at nu var det den op med det lyn og sorten. Fair nok. Jamen, vil du vise vej rundt i skibet, hvis der er noget... Det eneste, der er rigtig vist frem i skibet, det er, at det har alt for meget lagerplads. Jeg var bange for, at mit skib det blev for småt, og nu tror jeg, kommer til at lave et forstår. Ja, så okay. jeg har et lille lager hernede. Selvfølgelig, jeg deler jo også med en. Ja. Og så på siden, der har vi alle forskellige barrelsarter. Ja. Og jeg vidste... Nå ja, det er rigtigt, man kan lave barrels har fået sin egen farve nu. Ja, på en måde. Det er noget, vi har på Dagecraft, men... Nå. det er tæt på. Jamen, jeg lægger godt mærke til det. Og det er det samme med der kan vi også gøre det. Bah. Hvad? Ja, bogævlerne, den kan vi også skifte om på. Men det er kun det, man selv sætter i. Ja, okay. Så er det nemmere at dekorere til ens base. Ja, det er valgborg. Nå. Jamen, jeg lægger godt mærke... Jeg vil skyde genvej ned gennem mit bygning, og så ja. Ja, men jeg lagde mærke til barrelsene her for en uge eller 2 siden, da jeg skulle bygge nogen, og kom til at bygge den af den
det forkerte træ og tænkt, det passer ikke sammen med alt andet. Ja, det kan det være noget af. Jamen, jeg tænker, hvis der er mere, du viser... Ja, jeg synes da næsten, vi skal se en ny frø. Jamen, vis vej. Vi skal over til shoppen. Jeg kom til at sidde lidt på her for en par timer siden. Så der er kommet lidt nyt herovre, siden du har set. Ja, okay, der er bygget en fin bro. Ja. Og jeg har terraformet simpelthen terrænet derovre på den anden side. Jeg ved ikke. Og så tænkte jeg på det med de her shops nede og under hinanden og nogle gange imellem. Så der simpelthen lave lidt forskellige sjove ting. Ja, okay. Altså, du skulle lige one-up mig med, med mit meget. Ja, bare en lille smule. Nu snakker om at bygge små boder, så vil jeg bygge nogle små boder. Altså, jeg synes stadig, den... Jamen, den er flot, den du har lavet. Jeg kan ikke sætte en finger på. Jo, det skulle lige være, der mangler mindre til os, men udover det, så har Nej, jeg... den ligger i min base. Jeg skulle faktisk have haft den med. Nej. Men jeg har mummet efter lidt. Jeg har sat en heroppe. Nå, okay. Ja, Og så har jeg sat en seng. Fordi jeg så også din video for nylig, og jo, der mangler en seng i shopping. Ja, Og nu har jeg sat en her. Ja, fordi da jeg kom herind, og der bare var mørkt, og der var kun, du ved, i det her område, det var bare sådan et, det er kritisk. Ja. Jeg forstår heller ikke, hvorfor han ikke har en seng deroppe. Det giver heller ikke mening. Man tænker på, hvor meget uld der bruges i hele ballonen. Ja. Der kunne da godt lige have gemt bare 3 stykker til en seng. Altså, jeg undrede mig også over, at han ikke havde en ender chest, når han har bygget den så stor, men altså, det er jo bare... Altså... Eller det glemte han også sidste gang. Nå, er det rigtigt? Jeg tror faktisk, jeg smed en ind, fordi jeg var træt af, at jeg glemte min... Ja. Jeg kan huske, jeg donerede Anvils på et tidspunkt, fordi at folk de brugte Anvilsen i bygningen til en ting. Nå. Så han mistede sin stole og borde hver gang. Jamen... Nå, du har frøen, vi kom fra. Vi skal over på den næste frø. Der har vi min frø. Den sidder på sin egen store åkande. Ej, hvor ser den sød ud. Ej, hvor er den sød. Jamen, den er den sød, den lille frø. Jeg har dog ikke navngivet ham endnu. Jeg skulle til at sige frøen fra Adam, han men ser, altså... han ser sådan lidt macho ud. Måske kalder det Bob. Bob. Fair. Jeg tænker vel, de shops herovre, det er også deres din. Ja, jeg har jo, i stedet for at lave shop til mig selv, der har jeg jo et team, jeg bygger sådan med. Ja. Vi kalder for D-Egg eller Devil Heal, som der rigtig står for. Og vi har lavet shop sammen et par gange før, men det er også fordi, så kan vi fordele diamonds ud, så vi ikke sidder med for mange på os hver især. Ja. For det kræver ligesom, der er andre shops, 2 sekunder. Ja. Og der var lige en spil, der ringede. Nå, at... Det er det der som ejer, så har man travlt på meget andet. Ja. Men ja, jeg fik sat et shops op, og ja, og når vi har delt op den måde, så gør vi økonomien der spredt rundt. Fordi at Valborg, han er en værd pengepuber. Og Toast, han kan rigtig godt lide at bruge diamonds. Og jeg bruger diamonds for, at jeg sparer tid. Fair. Så det er sådan en meget god lille kombi. Og det er derfor, vi har mange shops op, så pengene diamonds bliver fordelt igen. Men det kræver ligesom, når der er andre, der er shops op, for ellers er det svært at købe noget. Ja, enig. Og det er også derfor, vi overvejer lidt, og måske også, vi får sat nok også en raketshop op, en bogshop op. Jeg ved godt, der allerede er nogen, men det gør ja, også. det er rigtigt nok, men når det bliver udsolgt, så er det gode, det er et alternativ. Og også måske for at holde priserne nede. Ja, også det. Vi hopper over. Jeg har faktisk lavet en sjov ting egentlig på Rocket Shoppen. Ja. Jeg har sat lynafleder på toppen, sådan så det er gratis reklame, det er flash reklame. Nå, ja. Ja, og så udover det, så har jeg gjort, at man går ind i shoppen, så begynder hovederne snart. Jeg Jeg synes, det virker velbekendt. Ja.
Ja, det er jo et gammelt Hermit-design, det her, for lang tid siden, men det blev aldrig brugt. Jeg synes, det var synd, når sådan stoppede, at byggerinder forsvinder. Ja, vi har også bygget den her shop før i sådan 4 gange. Ja, okay. Og så ja, raketter til dejlige penge, mulighed for at købe raketter i bokse, og salg i live. Ja, okay. Hold nu fest. I var der lidt foran. Jeg er kendt for på mine farms, at jeg bygger dem tilstrækkeligt store, så skal jeg slå mindre til at klå i dem, men til gengæld er det det antal dyr at lave. Fair nok, jo. Og så har jeg fået sat den her lige søge kylling op. Og den synes jeg nærmest, du skal prøve at teste. The chicken shop. Jeg bliver altid Tada! Nej. Ja. Jeg synes lidt, det er ærgerligt. Det er ikke næbet, der åbner sig. Ja, jeg kunne få det til at fungere anderledes. Men fair. Hvad står der? 4 3 stacks indier. Er faktisk okay priser. Ja, det skal, som jeg plejer at sige, jeg fordeler priserne ud for, at hvis man selv er villig til at købe det, til den pris, så er det en fin pris. Ja. Hvis man ikke selv er villig til at betale det samme, så er det for det. Hej Spy, vil du være med? Ja, da jeg 16 ikke gad tage på Discord, så måtte jeg jo gå her, ikke? Ja. Det er fordi, vi sidder lige og optager det, derfor jeg ikke kunne svare. No. Så blev han stille. Optag! Det er ikke svare igen bagefter. Optag nu. Ja. Ja. Fedt, mand. Ui. Og så er der de små, søde boder hernede. Jeg er jo gerne vej hernede. Men der er mulighed for lava, bambus og lidt bambusblok, scaffolding. Det er faktisk en god efter i måde går. at vise tingene frem på. Ja. Altså, jeg siger ikke, at jeg stjæler den. Blokken Men det eller gør du. ideen? Jeg stjæler hele For shoppen. det er så ikke serverpolitiet. Når den her ikke står her i morgen, så lige pludselig står derovre, ikke? Så skal du ikke undre dig. Ja, så har jeg regnet ud for den død af. Nå, men vi kan lige tage ned og se Bob og hans små drenge. Ja. Jo. Skal man ned, eller lige ud, eller? Ja, vi skal ned til Bob. Velkommen til. Og her, der har vi Bob børn. Ej, hvor hyggeligt. Er der også noget i den? Der er det samme. Den er bare dekoreret lidt anderledes i forhold til, hvor mango-træerne går. Ja. Jeg tænkte, der skulle være en smule dekoration. Men det er desværre kun den ene af dem, jeg er stok på indtil videre. De to andre, de kom først til. Nå. Og det er så også froglights, der er i både loft Det er jo Froglass, der i. De andre af dem, den brugte jeg til at lave det åkanden med. Ja, okay. Og så har jeg gjort mulighed for, at man kan bestille, hvis man skal bruge flere, hvad de har i testen over. Når man så har indtaget den, man skal bruge, smider man til boksen der. Så tænder lampen, så kan jeg se, der er en ordre. Så kan jeg nemt lave den. Nå, okay. Og så når man så skal afhente sin ordre, så skal man afhente dem herovre nede siden. Okay, så det er, hvis man tager en bog, og så smider man den, ja, i og for sig ned i. Okay. Det var et lille sjovt design, jeg tænkte på, som jeg gik. Ja, okay. Det er oprindeligt, så byggede jeg faktisk også den her i slutningen af sidste sæson. Men der var den bygget på jorden, som man kan anderledes. Ja, okay. Ja, der tror jeg ikke, jeg nåede at spille så meget til sidst. Det er jo derfor, jeg tænkte, at så kan jeg genbruge den. Ja. Hvad, Spy, jeg synes, du er den her? noget... Ja. Der kan man se, hvor mange der var tilbage i slutningen. Jeg aner ikke, han bygger den her. Er 16 hvor får jeg den der bog ud, der ligger den her? Der skal man helt ned i kælderen og hente den. Nå, okay, for jeg tog den, der sad her. Jamen jeg henter den der lige. Nå, det er... Nå, du bruger det design, så du det design, jeg brugte i byen, eller? Nej, slet ikke. Jeg bruger det altså.
Sådan der. Oh. Elevatoren er i den anden side. Det var den tilgang, jeg står og ledte efter. Nå, ja. Den er godt gemt den her gang. Jamen, skal vi hoppe videre? De tænker jeg det tænker jeg. Og Spy, hvad sker der for, at du allerede har netherite? Det er fordi, jeg gik lige amok med Vaneminer ned den ene dag. Nå ja, det gør det også langt nemmere. Okay, Ja. Jeg hentede lige, så det passede. Jeg kunne få mit sæt, og så mit svær. Jeg har ikke mere til pickaxen. Altså, Jeg har ikke sværet. Men den her gang er den netherite armor, det havde jeg ikke i sidste. Det er også, jeg fik lavet her i går. Det er forholdt, var det. Det er min. jeg kan mærke, at der er lidt bagud, ikke? Jeg fandt Nej, den her. du er ikke bagud. Du kan godt bare tænke et anderledes tempo. Jeg må så have en for at lave en bevidst farm-type. Nå, Jeg skal have en sat op, så jeg kan lave en Blackstone farm. Jeg fandt den der dry cast. fair. Og jeg har lidt hørt, at der er nogen, der bruger Blackstone. Så jeg er faktisk lidt spændt, der er. Der er også en, der bruger sådan noget salt. Og den havde jeg selv tænkt mig at lave her med en uge eller to. Okay. Og kæft, for vi rammer godt altså. Det er ligesom til dragekampen, det her. Der er bare et forskel, at Hvideborg lever endnu. Typen, altså. Nå, men skal vi ikke også videre nu, altså? Jo, det synes jeg. Apropos, der er nogen, der har købt ind i din shop. Er der nogen, der har købt i min shop? Ja, jeg så det her for lidt siden. Jeg ved, hvem det kunne være. Ikke mig. Jamen, jeg takker. Du bliver for jaget af barn. Jeg vil ikke. Det er Hvideborg, ja. Ja, men vi skal også videre nu, ikke? Jo, det var det, ikke? Hvor har jeg en kiste fra? Ingen af det. Hvad sker der med de her dyr? Dyr? Hvad foregår der? Hvad helvede? Nå, jamen, okay. Nå, det var være shoppingudflugt. Foregår. Jeg Det vil gerne med at starte en suge i nether, altså. Det. Jeg kan godt lide, at vi har forskellige kapper på, altså. Ja, det er først nu, jeg lægger mærke til det. Min er bare fedest. Ja. Der er nogen, der kan. Ja, jeg rocker, ja. Blærerøv. Det vil jeg slet ikke snakke om, det der. Altså. Ja, Og det den er jo der? ikke en af den. Nå jo, den har du heller ikke, det rigtigt. Nej, Det er standarden. ja. Ja. Kan du Den huske, har at jeg jeg også. mistede min Migration-karten er account? det. Ja. Men du har Ja, det var- Blossom-karten stadig her, hva'? Hvorfor en Det af var dem? immigrerings. Sporblossom-karten. Ja, det er ikke Sporblossom, det er Cherry-karten. Det er det, jeg tænker. Jeg har, jo, den har jeg. Så har jeg Creeper-krabben, og jeg tror også, jeg har Pancaken. Ja, man skal have det på websiden for at skifte. Ja, det er jo sådan en skidt. Ja, hvor cool, land. Hvad skal vi så? Jamen, Men det er lige det, jeg står og tænker på. jeg ved ikke, om er der mere, du vil vise frem, eller er der mere? Jeg har lavet noget mere, men ikke noget, der er Det er den fremad. flotte udsigt fra mit tårn. Jamen, skal vi så kigge på det? Ja, det gør det godt. Nu vil jeg få et ekstra mand med. Jamen, præcis. Det er overhovedet ikke planlagt. Det kan jeg godt lide. Nej, det er det. Der kan jeg også se den fede kylling. Nå ja. jeg er der om to. Vi kedede os lidt, inden vi skulle lave selve optagelsen, så 16 han hyggede sig med at lave en verdens fedeste kylling. Ja, nu ved jeg ikke, hvor godt jeres render distance er. Nå, okay, god.
Den er... Jeg kan da se mit skib. Jeg kan se dit skib, og jeg kan... Jeg ved ikke, om jeg skal måske prøve at... Kan du se Sarins hus? Ja. Nej. Jeg går lige Det ind kan og jeg piller se. ved mine indstillinger, om nogen, når vi sidder her. Fordi jeg kan se Sarinses, og jeg kan se lige lidt af ninjas. Upti, så har jeg, nu har jeg makset den ud. Og en lille smule mod shop, ikke meget. Det er da noget af en udsigt, du har der. Ja. Hvad er det egentlig for en... Er det er en spawnerfarm, som står ude ved vandet? Lige vest for os? Længst ude? En gang til? Hvad? Der står ude vest, det er Fluffys egen farm. Det er Iron Farm, okay. Jeg tænkte godt. Jeg kunne vel også bare gå ind i midten. Enten så er det fordi den ikke loader entities hos mig, eller så... Den har et svært lån, indtil når det er langt væk. Ja. Men den er også ret langsom ud over det. Nå, okay. Jeg kan se smoken herfra. Snow. Snowden? Ja, Nå, campfire er smoken. inde i Ja, jeg hører med. Nå, ja. campfire. Altså, jeg kan godt se campfirene, men jeg kan simpelthen ikke se, når jeg går derhen. Nej. I freecam. Nej, så langt kan den ikke se. Der spotter den ikke tingene. Jamen, Mm. hvad er bygningen egentlig inspireret af? En eller anden inde på nettet. Nå, Da jeg færdig. set her. Ja, der er en, jeg har set inde på nettet, så tænker jeg, den synes jeg simpelthen er fantastisk. Jamen, så fair, altså. Nu er vi så kommet op på den anden måde, ikke? Men ellers så er der jo også trapper hele vejen rundt ned. Ja. Man kan også tage smutvejen. Hverken eller 16 eller jeg, det vi approved. Jeg håbede nemlig, at du ville gøre det Hvidegård, fordi hvis du gjorde det bare en my forkert, det ville se så godt ud på optagelse. Jeg tænkte nej. Jeg er død dumme nok gange, både på optagelsen og jeg kunne ikke engang se vandet. Jeg har også lavet nem opgang. Nå, okay, så man skulle bare... Ja, og så er opgangen herom. Jamen, jeg så godt opgangen opfra, men... Og så var der jo så alt her Hvidegård nedenunder, det skulle jo sådan set være tomt normalt. Ja. Og jeg har så valgt at lave min base ind. Nå, Du skal bare lige huske at lukke det hele på bierne. og så du har også lavet en lille bifarm. Ja, de var her faktisk fra starten af, så jeg har bare fået dem over i dem der. Ja, okay. Nice. Min plan var, at de skulle udenfor, men nu står de jo meget godt herinde. Det må man sige. Og så ellers villig til trading, ikke? Og jeg tænker, det er vel de små vigtigste trades. Armor. Også armor. Ja, armerne, og så ellers så har jeg mange af alle bøgerne forskelligt herovre, ikke? Nå, og dem så jeg ikke engang. Altså, jeg har gået forbi den 2 gange, og ikke set den. Nej, alle bøgerne. Nogle af dem har de samme trades, men det er jo så fordi, de er maxet ud. Ja. Jamen, det skal vi også selv have bygget på et eller andet tidspunkt. Vi er bare ikke lige... nødt Og til. nu har jeg så lavet det her. Min villager breeder er over i hjørner, ikke? Så... Ja. Så de får lidt kartofler eller gulerødder, og så kan jeg flytte dem rundt, men Det er vel ja, det er min emeraldfarm, det der. Nå. Det må du lige... Hvis nu står de der og klikker helt vildt, Ja. så aktiverer jeg dørene. Kan du se kisten dernede? Nå. Duplikeringsglitch. Fair nok. Det er da smart. Og så får de ikke skal stå og larme, så. Ja, så slukker man den. Ja. Nå.
Jeg bare sat op igen bagefter. Jamen... Det var derfor, jeg så har ham villageren herovre. Mm. Han står så og sælger tripwire hooksen. Så der må jeg få emeralder på. Og jeg har lidt på lager endnu. Smart. Jeg har lidt emeralder i den øverste kiste på lager endnu. Så. Hold nu fest. Det var da også en lille smule. Ja. Det er derfor, den bro derovre, den er lavet i Dark Oak. Det er fordi, at der 16 vil have en bro, men den skulle matche mit tårn. Nå. Så det er for regler, var. Så I skal simpelthen have broer, der matcher det, I bygger? Nej, det var fordi, at 16 spurgte, om han måtte lave en bro. Så siger må du godt, den skal bare være Dark Oak, for så matcher den tårnet. Nå, ja, okay, så giver det mening. Ja. Jeg kan se, at min glowline så ikke kommet helt ned endnu. Ja, det Og så du har bare sat en i hvert hjørne, og så har du bare lavet... En i hvert hjørne, og så skal den bare sådan set gro helt ned til bunden. Det hjørne, man ikke rigtig kan se herfra, det er jo sådan set det, der er groet længst. Ja, det her det er faktisk det længst. Den anden er ikke så langt, og så er der noget derovre også. Ja. Hej. Nu ved jeg, både Fluff og Panda har bygget Pink. Jeg tælte, ja. Panda har bygget Pink, kamel, hvad hedder det, indhegning. Biver. Den der sejl sådan mærkelig navn. Ja. Biver, og jeg kan ikke huske, hvad den anden hed. Bob eller sådan noget, tror jeg. Den der har ikke noget navn. Nej, der er kun 2 af dem, der har navn, mener jeg. Er det ikke? Bodil. Bodil? Biver og Bodil. Fantastisk. Og så gætter jeg på, at det er Fluff, der bor herovre. Ja, den her, det er Pandas. Det er også Panda. Ja, Fluff bor herovre med Fabito. Jamen, jeg ved ikke, hvor folk bor henne. Og herovre, der har vi Tribe Chamber, der hører til kommunen. Nå, ja, det snakkede I godt om, og jeg overvejede at bygge her på et tidspunkt. Og der er et mod inde, der gør, at den nulstiller sig selv efter det en time eller sådan noget. En halv time. Halv time, ja. Ja, Så du kan rende den flere gange. Nej, for normalt når du rent en, så er det slut. Nå, fair. Sådan er det som standard, men det synes vi var lidt, ja, så mange, og vi er sådan skruet og løbe, det synes jeg er smag. Ja. Så vi har stemt om at få det ind, og det fik så nok stemme. Ja, nice. Og så Fluff, han er herinde. Jeg tror, jeg har overset hans bygning. I lyseblå. Ja. Det kan godt være, jeg skal se dem på et tidspunkt. Jeg tænker vel, de er ens, og den ene er bare... Ja, og så er forskellen af Fluff, han har så sin villager hernede. Nå. Han har lavet den her nede. Et fantastisk design, det herinde. Ja. Især nogle af dem, man ser på villagerne. Ja. Han har bare lukket med den. Gad han det? Nej, ikke det. Jeg har pranket ham med nogle af dem. Hvilken en af dem? Den herovre. Nej. Det var hans mending, var netop ikke mending. Jeg ved, at der er par min går for mig. Men jeg vil have skiftet ned siden der. Ja, det kan godt være, han har fundet nogle bedre trades. Ja, jeg kan mærke, du har hygget dig, 16. Men det... Der var en af dem, der nåede han at fange mig. Jeg prøvede at proppe sig ind til hovedet på en eller anden. Ej, det var på min. Og det var på din, ja. S16 havde ikke opdaget, at jeg stod bag ved ham. Og så satte han den der dispenser op, så tømte jeg den. Og så stod jeg bare ved med at trykke på den og tænkte, hvorfor fanden sker der ikke noget? Nej. Og så stod jeg med hovedet i hånden bag ved ham. Ja. Nå, men er der egentlig... tænker lige, jeg sover sådan, så vi ikke bliver sprunget. Jeg ved ikke, hvor meget I har lyst op, men... Og ret bare ikke noget, jeg har lyst op. Altså, Midterøen burde være spawnproof. Jeg kan aldrig være for sikker. Nej.
Og så ellers den næste herfra, det er sådan set ind over øen, og så over til en ninja. Ja. Skal vi Der er tage den den ene, der har en så? hættegang. Jeg er vel på øen. Vi er i et blomsterland. Ja. Yeah. Godt mærke, jeg har ikke været nok i community. Nej, men du flyttede også ud til at starte med. De stak af. Ja. Først stak I af, og derfor stak nogen ikke af. Men de har dog efterladt deres skarp, som er lidt Så sødt. er du herovre til venstre. Jeg tager skoven. Ja, der er ikke rigtig nogen sti herovre. Den sti, du vil følge, det er til Jo, der er en Serins. sti til Melon og Ninja, men den går en bue udenom. Sådan der. Ja, ja. Jamen, jeg har jo fuldstændig styr på det. Det er jeg ikke. Og mit var også ren ironi. Jamen, bare kom ind. Velkommen til Det mit er crib. efterladt helt alene. Den har været alene hjemme for 3 uger nu. Ej, nej. Gasplager. Den larmer også, det er nok derfor. Hvad kan man give den silence? Silence me. Det er rigtigt. Nå, det har vi også fået. Ja, vi har altid haft. Det vidste jeg godt. Ja, det vidste jeg faktisk ikke. Det gjorde jeg heller ikke. Men det var meget kort visit herinde. Ja, det kan være, at de kommer tilbage igen. Nej, jeg tror, de er stukket af. Nå, De er stadig for længe siden. Det er jer, der... jeg tror, det er jer, der er tættest nabo med. Nå, er vi det? Ja. Jeg føler, vi tog De til... deler nettergang, men... Nå ja, det ved jeg godt. Så er der... Jeg ved ikke, om vi ser det. Har I startet over ved Serins? Det er faktisk, jeg tror, han er den sidste, vi mangler. Jamen, skal vi ikke tage den som den sidste, og så... Ikke. Det mindre, hvis vi har glemt nogen. Det håber jeg virkelig ikke, vi har. Nej. Jo, vi har fået gemt fedt. Han er over ved siden af mig. Ja. Det er derfor, han Det er er nem at overse. Ja. Mit tårn overskygger. Den bor en lille Den spejl. Serins' bolig. Den er lidt tom. Ja. Men det ser da meget godt ud udefra, udover at der er en zombie, Ja, der ja, det gør det. er sejlet til lands. Altså, drengen, han kan godt, når han vil. Ja. Altså, hvad hygger du dig? Ja, der Så er er der altså- havudsigt. Det giver da mening, når han bygger op af vandet. Ja, jeg kan åbne. Ja, så skal der fat den ejendomsmaler. Ja. Det er så, var en bygning med havudsigt, men havudsigten er sparet væk. Ja. Og så all the magic nede i hans dystre kælder. Altså, tør vi? Nå. Det ligner sådan en gvirkælder, det her. Der kom på den. Hvis han får flere bokse hernede, så kommer det sgu til den skars lag. Ja. Men, altså, ja. Ja. Jeg skulle da lige over forbi den lige før. Han kan jo godt, når han gider. Ja. Ja, det der er helt spørgsmål ligger i. Nå, men bare for at Fred ikke føler sig snydt, skal vi ikke lige... Lige over der. Beboerne må ikke fodre os. Åh. Men jeg kan godt lide hans design. Ja, Ej, hvor er det meget, meget nyt og meget spider-agtigt. Ja, han er jo også gammel spider. Nå. Han er jo tropsurfer nu. Og det er sådan en hyggelig lille... Altså sådan... Ja, det. Og han har jo brugt de der... shelves, der... Ja. Lad os se. Så har jeg dekoreret hans dør. Ja. Men faktisk, det er faktisk fedt. Det giver en helt anden dybde på huset ved at gøre det der.
Ja, jeg føler også, at vi har manglet sådan lidt en slab, der står. Det må Ja, være noget ret. Ja. vertikal slab. Ja. Ja. Og virkelig ingen måde, som jeg tager med ind fra. Altså, det føler jeg virkelig, vi har manglet længe, fordi det tætteste på har egentlig været stairs. Ja. Eller trapdoors. Ja, ja, Ja. Og det har været dejligt irriterende, når folk bare er gået hen og sådan... Jeg flapper det hele ud. Præcis. Jamen, jeg tænker lige, at jeg hopper af voice-chatten, og så... ja, runder af. Det er det. Ja. Hej. Og mig. Jamen, vi fik en uventet gæst, og det er jo dejligt fantastisk, og vi fik set hele community, og sådan set hvad R16 havde bygget, og lidt hvad Spy har bygget, og ja, det var faktisk ikke planlagt, at Spy skulle komme med, men fantastisk, at han både gjorde og gad at være en del af det, når han vidste, at vi var i gang med at optage. Jeg vil sådan set sige tak for den her gang, og glad for, at I egentlig gad at se med. Like og subscribe, hvis I gider. Ellers så, ja, lad være. Og fortsat god dag.